Hey, så er jeg tilbage, Mikkel Iversen. Så grunden til at tilbage, det er jo den sidste video, jeg lavede omkring, hvornår brugte man an, og hvornår brugte man bardo, og hvornår brugte man tippel. Det stillede nogle nye spørgsmål. Der var faktisk en del, der skrev til mig, hvad med pitro, hvor du også vrider kroppen med modsat hånd og ben? Og det havde jeg selvfølgelig ikke tænkt over. Så jeg har læst alle bøger, jeg har om taekwondo. Jeg har alligevel en del. For at finde ud af, er der en logik i, hvornår bruger jeg tippepong, hvor skulderen er langt fremme, og hvornår bruger jeg pitro, hvor skulderen også er langt fremme. Og jeg kan jo konstatere, at det er der overhovedet ingen logisk grund til i nogle af bøgerne. Så tænker jeg, okay, kan det så være fordi, at tippepong er primært med for eksempel knivhånden. Så vi havde Hansunal Tippepong Moktiki, hvor det var enkelt knivhånd. Og så havde jeg hånden oppe, så hed det også Tippepong Moktiki. Så jeg tænkte, kan det være, fordi jeg bruger det med knivhånd? Men i en af bøgerne, faktisk den sidste Kukkewon-bog, der er Tippepong Tom Jiligi, altså slag med håndruden, også med i navnet. Nå. Så der var ikke nogen gyldig grund. Så tænkte jeg, okay, vi har en, hvor man har hånden oppe, og den anden hånd er ude. Den ligger i Yitje, Sichuan. Men den hedder Kumgang Aptiki, så den har så et helt andet navn. Hvis man så gør med modsat hånd og ben, så findes det navn slet ikke, fordi den træner man ikke. Så jeg tænkte lidt over, hvordan pokker kan det så ende med, at vi har så mange navne, der minder om hinanden. Og jeg tror simpelthen, det er fordi, der er flere, der skriver det. Det er lidt ligesom, når man har, for eksempel når man har skrevet Bibelen, så har man haft forskellige tekster, så har man sat nogle af teksterne sammen, og så er der nogen, der overordnet har kigget på det. Jeg tror også her, at der bare forskellige mennesker, som skriver forskellige afsnit, og så bruger de forskellige navne, og så bliver de der navne bare ikke opdaget. Og så kører det bare videre. Det er den ene mulighed. Den anden mulighed kunne også godt være, at man siger, jamen i Mudokwan, eller Tangsudo, eller Jidokwan, der har det måske heddet det her. Men i Sobakdo, eller nogle af de andre stilarter, har det måske heddet det andet. Og så har man taget det hele ind, og så har man bare bibeholdt nogle af navnene for kulturen. Så det er også en mulighed. Det gør det ikke nemmere for os, som ikke snakker koreansk til dagligt, at forstå, at der er forskel på de her navne, og hvorfor de er. Og det minder mig om, at jeg læste en artikel for en engelsk dame, der havde lavet en gennemgang af Koryu-pumse igennem de forskellige Kukkewon-bøger hen over tid. Så hun simpelthen startede med den første, og så hun kørte opad til det, vi er i nu. Og det, hun kunne konstatere, det var, at der er ting, der forsvinder, og ting, der kommer ind. Men hun har jo lavet lige præcis Koryu-pumse, og det, hun var interesseret i, det er, efter man første blok, så laver man et spark, dobbelt spark, og så går man videre. Og hun var interesseret i, hvordan sparket ændrer sig i højder, hen af i de forskellige bøger. Og i den første bog, skrev hun, der stod der, at man sparkede på knæet, og så stod der faktisk, at når modstanderen faldt ned på knæet, så sparkede man i halsen. Så det var bog nummer 1. Bog nummer 2, sparker på knæet, sparker i midtersektionen. Bog nummer 3, sparker i knæet, anden spark er ikke defineret. Bog nummer 4, lav, høj. Så det ændrer sig bare hele tiden, og det kan være, fordi man ikke lige opdager det i teksten, eller det kan være, systemet ændrer sig. Men bottom line er, at jeg kan ikke finde nogen logiske grunde til, hvorfor hedder det tippepong nogle gange, og hvorfor hedder det pitro nogle gange. Så jeg tror bare, at vi vil leve med det, og bliver nødt til at leve med det. Men det var fedt, at der var så mange, der skrev til mig, at Michael, du har glemt det her. Så
vi har alligevel sat nogle tanker i gang. Og det var meningen. Så lige nu, der skal vi lidt dybere ned i noget. Så det tager lidt tid at arbejde med. Men vi ses næste gang. Hej.